faktisk alle steder, lige undtagen sådan lige inde i byen. Det ved jeg ikke, om vi skal til at bruge tid på at køre rundt. Ja, vi skal faktisk op. Vi kan dog godt lige køre den her vej rundt. Og ned til færgerne. Det finder vi lige ud af, hvad vi gør. Men det var så Island. Og det er jeg da glad for, at det blev en del af den her Anton-serie. Og så er jeg glad for, at vi kom til færgerne, og vi ikke stoppede i Glasgow. Vi skal til Thorshavn. Ja, det var i Glasgow, jeg stoppede serien i ved at filme mig i spejlet. Men så fortsatte jeg 3 timer om aftenen. Men er vi tilbage i Thorshavn, og ja, skilt ud her. Jeg tænkte på, at vi kan lige køre rundt til, i stedet for at dreje til venstre, så drejer vi bare til højre her. Når vi kommer ud til vejen. Der. Ja, vi skulle have taget den anden port. Vi kører lidt op her, så vi har noget plads til at svinge på. Vi drejer simpelthen bare til højre her. Men det er så også det eneste, vi gør. Kører vi simpelthen, vi er mega forsinket. Lad os se, når vi har sejlet i gang mere, hvor mange timer tilbage. Om vi er så heldige, kan der være, det sådan laster og 30 timer ekstra. Men jeg får nok 0 kroner. Faktisk helt nede. Lad os lige tanke. Så. Så er vi fuldt tanke. Island er rigtig flot. Og faktisk der er vejen op til garagen her. Kan vi da også lige. Hvor er vi her? Det er garagen på Thorshavn, eller på Færøerne. Jeg tror kun, der er en garage, så det kan vi da godt købe en eller anden dag, måske. Og en lille fin bygge. Faktisk sagt, kører der også med en lille bil. Ja, det er meget fint. Putte nutte, hyggeagtigt. Men kan man vende her indtægt? Det ved jeg ikke. Det burde man nok. Det var da mærkeligt, de laver, at man ikke kan køre ind og vende.
tror godt, vi kan købe en truck mere, når vi kommer til Glasgow. Det ser vi lige på. Til. Gider vi ikke mere.
sejlskib her. Det er jo færgerne. Jeg tror så, nu skal vi altså ikke køre ud i havnen. Og vi skal til den by i ja, det nordlige England, Skotland. Så jeg husker det nu med Truro eller sådan noget. Turso. Det gør vi, og det er 9 timer. Mega, jeg skal lige sætte min upload igen her. Og ved du hvad, der er så venstre kørsel. Ja, må lige kigge på min upload, og ja, 0 minutter. Vi er mega forsigtet, er det klart? Det forstår jeg godt. Men vi skal faktisk bare ned til Glasgow. Der har vi været her. Om vi har kørt den her vej her, det har vi nok ikke. Og det her, det er færgen til Irland her. Så vi kører bare tom her. Og tager færgen til Irland. Der er faktisk også en færge fra Belfast til en lille irsk ø her. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været. Douglas. Det finder ud af, det kunne vi nok også gøre måske. Men short break. Jeg skal lige tjekke det der upload. Jeg tror den er gået stå. Men jeg lægger også kun de to dele på. Det er lige meget, det gør jo stå alligevel, så... Så, 113. Lægger 114 på. Jeg ved jo aldrig. Så mangler jeg bare beskrivelsen til del 114. Så 114 og udgiver alle. Sådan der. Så er jeg klar igen. Del 112 er online, og det, men det er der, hvor jeg er på vej til Valencia. Jeg har set del, jeg kan ikke huske, 110 eller sådan noget, 9 og 8, 12 jeg har set. Men det er altså der, jeg er på vej, jeg er på vej til Valencia. Jeg ved ikke, om det er fra Moskva. Og så kører jeg fra Valencia op til Svalbard. Eller op til Kirkenes.
5.000 km, hvor jeg får 0. Den tur er ikke engang online endnu, det er lang tid siden. Men vi har venstre kørsel, og måske faktisk, jeg skulle dreje herned. Jeg tror faktisk, vi skal den her vej her. Lad os lige rette det her map her. Jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke se noget. Det var det. Men vi skal altså huske, det er venstre side af vejen. Det er England nu. Og kører man simpelthen i venstre side. Det er så Turso. Der er ikke sådan rigtig mørk. Vi er jo rigtig meget nordpå stadig, så det bliver ikke mørkere end det her. Så det er jo rigtig godt, når jeg nu optager til YouTube. Men her har vi været. Så, men der er flot, der kan man sagtens være to gange her. Men jeg triller stille og roligt ned til Glasgow, og får nok 0. Får 0 for den her last her. Der er ikke 1500 km kører, der er sådan et pænt stykke nu. Men vi har sovet, og jeg tror det passer meget godt, at vi afleverer lasten. Og så triller vi mod den færge til Irland. Jeg kigger selvfølgelig først, om der skulle være en last. Det er der nok ikke. Jeg kigger i Glasgow, om der er en last i Irland, inden jeg triller tom på stedet. Så triller bare en 758. Bare sådan lidt skarpe sving. Jeg har også været træt. Jeg har kørt 5 timer nu, 6 timer. Nej, 5 timer og en time tilbage.
det kan vi da også godt gøre. Vi kan ikke bare sådan køre op alle steder. Men altså, det tager simpelthen for lang tid. Nu er vi simpelthen så forsinket. Det kan være lige meget. Her har jeg ikke været flere år. Til at køre rundt her. Jeg kan ikke gå ind her, men vi kan køre rundt. Og man kan køre fast og alt muligt. Det er ikke det mest geniale sted at køre ind med en stor trailer på. Ja, så er vi rundt. Så er vi fast på hjørnet her.